Og det, der sker med den glæde og opstandelse og det lys, der sendes ind i verden påske morgen, fordi Gud i kraft af sin søn Jesus får sagt, at døden er ikke det sidste, han har at sige om et menneskes tilværelse. Det lys, der bliver sendt ind der, det er jo også et spørgsmål om, at vi kan få et andet perspektiv ind i vores tilværelse, altså nogle andre syn på os selv og på hinanden. Og det er vigtigt, fordi jeg mener, at kristendommen taler om det, i andre sammenhæng kunne kalde for et menneskes merhed. Altså, at man altid er mere end det, en situation tilsiger en, eller mere end det, man gør sig selv til, eller mere end det, andre reducerer en. Der er altid mere at sige om et menneskeliv, end den der endimensionelle tilgang eller perspektiv. Og den merhed, den kommer til udtryk på forskellige vis. Og hvis jeg skal tale netop om håbet og om opstandelsen, så vil det sige, at det er der, hvor livet sætter sig igennem, der hvor kulde bliver til varme, hvor mørke bliver til lys, hvor håbløshed netop bliver til håb, hvor tingene vender,